Der var en, der skød. Var det dig? Ja. Han sidder i vandet. Ja. Der er en zombie i ryggen. Der er der, jeg kan lige tage den lige igen. Faktisk ikke leave me alone. Åh, oh, blod er sur. Ja. Shit, det er en bagfra. Ja. Hej. Fik hende her. Ja. Og der er en teammate. Ja, jeg fik de to her noget fra. Ja. Jeg skal lige UD, så jeg kan få healet op. Nej, der er hun for, han for resset. Ja. Hvor er det, du bliver skudt? Herovre på, nordsiden. Og det her. Okay. Oh my goodness. Det er tagget den ene med beat. Ja. Åh, oh, for fuck's sake, fordi der lige fucking skulle komme lorte immer later. Fik den ene. Ind af vinduet. Ja. What? What? Holy shit. Jeg taggede ham faktisk. Ellers så blev han tagget efter en i to ting. Han er i hvert fald næsten.